Oplever du nogen bivirkninger? Oplever du nogen bivirkninger? Oplever du nogen bivirkninger? Denne medicin bør hjælpe mod dine smerter. Denne medicin bør hjælpe mod dine smerter. Denne medicin bør hjælpe mod dine smerter. Husk at tage denne sammen med mad. Husk at tage denne sammen med mad. Husk at tage denne sammen med mad. Giv mig besked, hvis du føler ubehag. Giv mig besked, hvis du føler ubehag. Giv mig besked, hvis du føler ubehag. Hvordan har du det i dag? Hvordan har du det i dag? Hvordan har du det i dag? Har du brug for hjælp til noget? Har du brug for hjælp til noget? Har du brug for hjælp til noget? Har du nogen smerter? Har du nogen smerter? Har du nogen smerter? Kan du vurdere dine smerter på en skala fra 1 til 10? Kan du vurdere dine smerter på en skala fra 1 til 10? Kan du vurdere dine smerter på en skala fra 1 til 10? Lad mig hjælpe dig med at sætte dig op. Lad mig hjælpe dig med at sætte dig op. Lad mig hjælpe dig med at sætte dig op. Jeg hjælper dig til toilettet. Jeg hjælper dig til toilettet. Jeg hjælper dig til toilettet. Har du brug for hjælp til at skifte tøj? Har du brug for hjælp til at skifte tøj? Har du brug for hjælp til at skifte tøj? Lad mig justere din pude. Lad mig justere din pude. Lad mig justere din pude. Vil du have et tæppe? Vil du have et tæppe? Vil du have et tæppe? Kan jeg hente noget at drikke til dig? Kan jeg hente noget at drikke til dig? Kan jeg hente noget at drikke til dig? Sårpleje. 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 Jeg skal skifte din forbinding. Jeg skal skifte din forbinding. Jeg skal skifte din forbinding. Det kan gøre lidt ondt. Det kan gøre lidt ondt.